Godmorgen efter en lang dag i går med masser af arbejde og idéer. Meningen med det her, det er simpelthen, at alle de idéer, I havde i går, står til rådighed som sådan en idéboks. Er der flere til produktudvikling? Først og fremmest sige tak, fordi jeg måtte komme. Og jeg, som sagt, det hedder Mads Marshall, og jeg har sammen med min bror i de sidste 3 år arrangeret en kokkekonkurrence på Bornholm med navn Solo og William. Men det, der ligesom ligger i det, er, at de kokkene skal lave mad af lokale råvarer. De skal lave 2 retter. Og som jeg sagde før, der er 4 dommer og 4 kokke. Yes, tak fordi jeg måtte fortælle lidt om det. Nu skal vi spørge hos hinanden, hvordan det går, at de skal udveksle erfaringer og hvor langt de er kommet. Til den øvelse har vi også inviteret en del ind fra Narsaq til en fælles kaffemænd. Så når folk kommer rundt hos hinanden og spørger, så sidder der også folk fra Narsaq, som kan være med til at give en fin respons. Hvad synes I om en foodfestival i Grønland? Det er en rigtig god idé. Det er noget, der har manglet her i Grønland. Og det skal nok blive stort, og det skal nok komme med årene. Hvem er den bedste kok af jer 3? Det er en hemmelighed. Det er en stor hemmelighed.